Bum, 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 bum. Og hvad laver vi nu? Jamen, vi laver faktisk en lækker lille drink. Det kan både være til børn og voksne, alt efter temperament. Men jeg har i går aftes lagt sådan en lakridsrod ned i noget vand. I et stort glas vand, bare sådan de får prøvet det af. Hakket det i 4 stykker, og så kogte jeg det i en par timer, sådan ved svag varme, og lod det stå. Og nu her i dag er det færdigt og så trukket, og der er simpelthen den mest lækre lakridssaft, som man kan tænke sig. Ikke den der sød og kvalmende, som man kender fra andre ting. Og op i et glas, nogle isterninger i, så har ungerne simpelthen den lækreste drink, og det er super sundt. Så voilà, her har vi en dejlig lakridsdrink, udelukkende kun bestående af ren lakridsrod, vand, isterninger og citronskive. Det smager super godt. Nå ja, så er det jo snart nytårsaften, så hvis mor og far skal have lidt fest ud af det, så kunne man sagtens putte en slat vodka i. Og så har man faktisk en rigtig lækker lakridsdrink. Og det er noget helt andet end det der sukkerstads, man køber. Tak for kigget. Bon appetit. Bum, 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 bum.